Er du også træt af, at du ser dit vaskemiddel, så er den her vaskemaskine fra Bosch helt sikkert noget for dig. Manuel dosering er ikke længere nødvendig med den her model. Eidos doserer automatisk flydende vaskemiddel og skyllemiddel, afpasset efter vasketøjets vægt. Autodosering af vaskemiddel har flere fordele. Du undgår at bruge for meget sæbe, samtidig med, at du faktisk også undgår sæberester i dit tøj efter endt vask. Du kan hælde hele flasken med flydende vaskemiddel i beholderen, og der vil ved påfyldning være ca. til 20 vaske. Smarte sensorer registrerer vasketøjets vægt, type og hvor snavset det er. Præcisionspumper fordeler så den nøjagtige mængde af vaskemiddel til din vask, og det er også perfekt for miljøet. Faktisk kan det spare dig op til 7.062 liter vand årligt, og selvfølgelig også spare dig en stor mængde vaskemiddel. Det nye design på maskinens sider er ikke kun flot, men strukturen skaber også en langt bedre stabilitet og mindre vibration. Det vil altså sige, at den bliver mere lydsvag. Selv ved centrifugering er den meget stille. Med Vario Perfect kan du opnå et lækkert vaskresultat af alle tekstiler og mængder. Med Vario Perfect kan du med de fleste programmer kombinere den med enten Speed Perfect eller Eco Perfect, som gør programmet ekstra hurtigt eller ekstra energivenligt. Du kan spare op til 65% tid eller op til 50% energi. Og det er de færreste, der har lyst til at bruge rigtig meget tid på tøjvask. Med en større vaskekapacitet på 8 kg, kan du nu vaske 7-8 sæt tøj på én gang, så du ikke skal bruge mere tid end højst nødvendigt på én tøjvask. Og som en lækker bonus, så får du også Eco Silence Drive, som er en rigtig energibesparende motor, og den får du faktisk også 10 års motorgaranti på. Og er der noget, du er i tvivl om, så sidder vi naturligvis klar til at hjælpe dig ved telefonen.